Store naturoplevelser glemmer man aldrig, og uanset hvor jeg rejser hen i verden, står de øverst på min ønskeliste. Så her på Madeira, hvor der er mulighed for at komme ud og se hvaler og svømme med delfiner, så er jeg slet ikke i tvivl. Vi skal en tur ud på havet. Vi sejler i små hurtige speedbåde, der ejes af det familiedrevne firma Ruta dos Cataseos, der også arbejder for bæredygtig turisme. Det betyder med andre ord, at vi er der 100% på dyrenes præmisser. Nøjagtigt som det skal være, selvom vi betaler for at være med. Da vores guide og bådfører spotter de første delfiner, nærmer vi os med største forsigtighed. Og det er også vores guide, der bestemmer, hvornår vi kan hoppe i vandet. De kender dyrenes adfærd og ved, hvornår det er sikkert for både dem og os. Vandet er iskoldt, men det glemmer jeg alt om i det øjeblik, jeg ser den allerførste delfin. De er nysgerrige og kommer ganske tæt på. Uforglemmeligt. Det er kun ganske få minutter, man får lov til at være nede i vandet. Men de minutter, de er uforglemmelige. Der er delfiner overalt. Det er helt fantastisk. Vi sejler yderligere et par kilometer fra land og spotter en stor flok grindehvaler, der ligger og vugger i vandoverfladen. Igen holder vi os på afstand for ikke at forstyrre. Det kan være svært at filme eller tage billeder af det, man ser, så mit bedste tip er at læne dig tilbage og nyde nuet. Det unikke øjeblik sammen med fascinerende og vilde dyr.